Assalamu alaikum. Fred må være med jer. Jeg er her i Egypten, i Alexandria, i en society, en forening, der hedder Islamic Conveying Society. De sender gratis bøger til hele verden med omkring 111 sprog. Og vi arbejder sammen med dem. De sender bøger til os i Danmark også. Vi har lavet en hjemmeside, der hedder gratisquran.dk. Og når der kommer ordre kommer videre til dem, og de sender bøger til Danmark. Når jeg er her, jeg siger, at der er mange muslimer, mange brødre, der arbejder frivilligt for islam. De pakker bøgerne, de sender dem ind i kuvert og sender dem med posten. Alle brødre har et godt humør med dem. De elsker hinanden. Og jeg er rigtig glad for at være her. Jeg troede aldrig, at jeg kommer til Danmark og siger sådan noget. Men det er super godt. Meget flot, når jeg siger, at vores muslimer her, og at de elsker hinanden. Det er noget, jeg kan bare ikke forklare. Jeg har ikke ord til at forklare det. Men jeg tror, det vil være en god idé for alle muslimer at komme her til Alexandria og besøge den her forening og leve da'wah. Kald alle til Allahs vej. Det står også i Koran i surah Nahl, surah nummer 16, ayah nummer 125. At kald alle til Allahs vej, til din herres vej, med visdom og med flot og smuk diskretion. Så det er enhver muslims pligt for at kalde alle sammen til islam. Inshallah, I får succes i livet. I her liv på den anden. Assalamu alaikum.